Mangler du den perfekte julegave, uanset alder, så har vi lige den gave, du står og mangler. Vores søde keramikflag fås i alverdens farver. Vores keramikflag fås i 2 forskellige størrelser. Du kan få dem både i 14 cm eller i 19 cm. Og det fede med vores keramikflag er, at du kan få dem både uden tekst, og du kan få dem med tekst. Og du bestemmer selv, hvilken tekst du gerne vil have, der skal stå på flaget. Vi har selvfølgelig også flag, som allerede har tekst på, sådan noget som morflag og morfarflag, farmor og så videre. Og mange flere. Mange flere. Mange. Så hvad venter du på? Ind på sohoshop.dk. Se hvad vi har, sådan til oldemor og tante Abby også kan få et flag til jul.